Regeringen understreger, at det ikke er noget Nordsø-eventyr, men dog stort nok til, at det kan betale sig. Og Mia Mosgaard, du er skeptisk over for den aftale, som udenrigsministeren har hævet i land med amerikanerne. Hvad er problemet? Man vinder et valg på en klar grøn agenda, og et år senere så handler man stik modsat. Taler det ikke for sig selv? Men som Peter Hostrup er skilt i gangen og gjort det klart. Peter Hostrup, regeringens klima- og miljøekspert. Ja. Så sikrer den her aftale jo netop, at vi med den olie, vi har i området, har råd til at omstille til grøn energi i en skala, som ellers ville være helt utænkeligt med den økonomiske situation, som vi står i lige nu på verdensplan. Dermed sikrer vi desuden danske arbejdspladser. Vi sikrer en uafhængighed af ustabile oliestater. Et ikke ubetydeligt sikkerhedsspørgsmål. Mosgaard, hør gang. Altså, der er store fordele, kan vi forstå på udenrigsministeren med den her aftale. Det lyder jo altså som den rene win-win. Jamen, problemet er, at regeringen er blevet valgt på ikke at ville røre olien overhovedet. Ja. Og argumenterne, de var netop, at øget CO2-udledning, det truer hele verdens sikkerhed, og ikke bare Danmarks. Ja, jeg tror, at der er mange, der vil mene, at du giver demokratiet det hvide snit, Thomas Borby. Giver du demokratiet det hvide snit? Ja, altså, det er en fuldstændig vanvittig påstand at komme med, som man kun kan trække på skuldrene af. Prøv at høre her. Hele processen omkring aftalerne, de er forhastet og presset igennem, uden at vælgerne har haft mulighed for indsigt. Og det giver et stor frustration, og det kan komme til at give voldsomme reaktioner. Forhastet? Skulle I have skyndt jer lidt langsommere, Borby? Altså voldsomt, så mener du yderlig gode reaktioner, eller hvad? Det var ikke det, jeg sagde. Jamen, du kunne forstå, som om det var en opfordring til gadeoptøj, eller det, der er værre. Det var ikke det, jeg sagde, det Thomas Borby. Nej, men det var det, du tænkte. Ja. Mia Mosgaard, lad os lige få det på det rene. Sidder du og slår til lyd for, at folk skal gå på gaderne og protestere, altså bruge voldelige metoder som en del af deres politiske kamp? Er det din opgave som journalist? Nej, men altså, man skal da være både blind og døv for ikke at fornemme, hvad de danske vælgere føler lige nu. Og historien har vist utallige gange, at vælgere, der ikke bliver hørt, de råber højere. Vi skal se, om der er nogen, der tager den besked ad notum. Thomas Borby, Mia Mosgaard, tak fordi du er med.